har tænkt mig at give mig selv en udfordring. En strikkeudfordring. Da Thomas og jeg var på Shetlandsøerne i sommerferien, der var vi så heldige at overvære en rigtig sød dame sidde på Shetland Textile Museum og strikke med strikkebælte. Et strikkebælte eller knittingbælte, det kender vi jo ikke rigtig til herhjemme, hvor vi strikker vores mønsterfarve på rundpind, naturligvis. Det er der også mange, der gør på Shetlandsøerne, men knittingbælte, som er den traditionelle måde at strikke på, der siges det, at shetlænderne de kunne opnå en helt utrolig fart, når de strikkede mønsterstrik. Jeg har et strikkebælte, som jeg har købt for et par år siden. Jeg er jo forhandler af Jamieson & Smith shetlandsgarner, og jeg blev nysgerrig, fordi jeg så, at de havde i deres webshop, der havde de strikkebælter, og jeg havde selvfølgelig læst om dem også. Så mit røde strikkebælte. Og da jeg fik det, forsøgte jeg mig at lære teknikken, dels ved hjælp af at se nogle YouTube-videoer, men også at kigge billeder i især The Art of Fair Isle Knitting af Anne Feidelson. Det gik ikke så godt, og projektet blev skrinlagt igen. Men efter at have oplevet den dygtige strikker på Textile Museum i Lervik på Shetland, så har jeg mod på det igen, og jeg har en plan. Jeg vil nemlig give mig selv den udfordring, at jeg vil strikke med strikkebælte et projekt, som jeg har gjort klar faktisk. Min udfordring skal løbe over 30 dage, og jeg skal strikke et sted mellem en halv og en hel time per dag. Ikke mere end det. Og så se ligesom, hvordan det går. Så er det dag 1 af strikkebælteudfordringen. Et strikkebælte. Se her. Strikkebæltet skal sidde over højre hofte. De her huller, der stikker man strikkepinden ind, og så styrer man strikkepinden der. Den kan sådan set holde sig selv, men støttes. Så har man så arbejder man med venstre hånd, kan man sige. Alt det senere. Først så skal jeg også slå nogle masker op, og mit projekt er et halsedisse. Jeg har besluttet at strikke halsedissen sådan, at jeg så vidt muligt undgår vrangmasker. Det vil sige, at jeg starter med at strikke et stykke til ombukning i ensfarvet i bundfarven, som hedder nummer 21. Garnet det er Jamieson & Smith 2-ply jumper weight. Der er fnuller på. En dejlig mørkeblå farve. Og jeg vil, fordi det er kanten, og det skal bruges om, så vil jeg starte med at bruge pind 2,5. De pinde, jeg skal bruge, det er sådan nogle lange nogle her. De er 40 cm. Spidse i begge ender, ligesom strømpepinde. Double pointed needles. Jeg skal kun bruge 3 af de 5 pinde. Sådan. Så jeg skal slå op de 144 masker, som jeg skal bruge. Og jeg slår op med ganske almindelig krydsopslagning. 144, så skal jeg have en lang hale her. Sådan. Krydsopslagning.
jeg skal jo kun bruge den ene af de 3 pinde, som jeg har, og slet ikke bæltet endnu. Så det går jeg lige så stille i gang med. Og vender tilbage senere. 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. Så nu er jeg halvvejs. Jeg er i tvivl om shetlænderne vil slå alle maskerne op på 1 pind og så fordele dem, eller slå op på 2 pinde, så de sidder der med det samme. Jeg vælger sidste løsning, så der skal være 72 masker på hver pind. Jeg er snart ved slutningen af første omgang, så er jeg strikket 144 masker, og det må være nok for denne her dag 1. Første omgang er svær. Jeg forventer, at de følgende bliver noget nemmere. Det var hårdt. Nej, det var ikke hårdt. Det var lidt svært. Her på dag 2 er der strikkecafé i butikken. En rigtig hyggelig begivenhed, og vi sidder og strikker på hver vores. Jeg strikker selvfølgelig med strikkebæltet og forsøger at få det til at køre. Alt imens at snakken går livligt omkring bordet, og vi hygger os med kaffe og kage og frisk frugt fra haven. 3 med strikkebælte, og det er på plads. I går havde jeg jo strikkecafé i butikken og sad og strikkede der, og det blev til lidt mere end en hel time, som jeg ellers havde tænkt. Og det gik faktisk rigtig fint. Jeg har fået strikket alt det her på mit diagram. Er der så 7 mønsteromgange til den grønne kant der forneden. Så det betyder faktisk, at det er nu, jeg skal til at lære mig selv at strikke vrang. Det bliver spændende. Okay, here we go. Jeg skal strikke. Lad os se, hvordan det går. Okay. Først lægger jeg tråden over venstre pind. Så skal jeg jo have masken på den anden vej. Bum, og så kører jeg rundt. Tråden. Wow. Og igennem. Altså jeg er usikker på, om det er en rigtig vrangmaske. Men nu får vi se. Det er den vej rundt. Okay, jeg har lavet 3. Kommer den 4. Right.
Okay, se lige her. Jeg tror, det er rigtigt. Tada. Det skal jeg nok få en halv time til at gå med. Det er mega svært. Hello, det er dag 4 med strikkebælte. Jeg fik strikket omgangen i går, og det gik jo egentlig okay, tror jeg nok. Min erfaring med det er, at det bliver en lille smule løsere, end når jeg strikker vrang normalt. Men det er vel noget, der giver sig undervejs. Nu skal jeg så til at skifte pind til de her pind nummer 3. Og første omgang er en omgang. Skal vi se? En omgang kun med den blå, og så skal det her til mønsterstrik. Så skal vi i gang med mønsterstrik med de her 2 farver. Mønsterrapporten er 48 masker, men det første mønster starter i hvert fald lidt mindre, med en lidt mindre rapport. En grøn, 3 blå, 5 grønne, 3 blå og gentag. En grøn. Så skal vi have 3 blå. Som jeg er bundfarven, og som jeg har liggende øverst. Så skal jeg have 5. En grønne. Og egentlig burde jeg lave en indvævning her, men det... Jeg tror, at den læreproces tager jeg lige lidt senere. 5 grønne. Dag 6 tror jeg nok, det er. Jeg er kommet så langt her. Det kører faktisk rigtig godt. Det sværeste, synes jeg, er egentlig at få begyndt. Der er ikke så meget at holde i her til at starte med. To, og så 1. 1. Så skal jeg have 3 bundfarver. Så hedder det. Ups. Så kommer vi her til, hvor jeg har strikket en 7-8-10 masker. Så begynder jeg at kunne placere min hånd lidt anderledes, men ikke helt endnu. 3 bunde. Så. Nu går det bedre. I dag bliver jeg nok en lille smule udfordret, fordi som I kan se på mit diagram, hvor jeg skal til de der lyse striber, så er der områder, hvor der er faktisk 9 lyse masker lige ved siden af hinanden. Så jeg skal lære at væve ind. Jeg skal bruge denne her farve sammen med bundfarven.
Så jeg skal have skiftet fra den grønne, som jeg har brugt til nu, og så til den her. Og det gør jeg ved at lave spytsplejsning. Spytsplejsning er en rigtig god metode, når man skal skifte farve, når man strikker med rigtig uld, der ikke er superwash-behandlet. Så først så gør jeg det, at jeg lige vikler de to tråde fra hinanden. Splitter dem her. Og bryder garnet sådan, at den ene tråd af de to tråde er lidt længere end den anden. Så skal jeg forberede det lyse garn på samme måde. Jeg kan jo nøjes med at trække en lille smule af. De to ender skal jeg splejse sammen. Jeg gør det ved at overlappe to ender i min hånd. Lige først nuller jeg det lidt sammen. Shetlandsulden er utrolig nemt at få til at hænge sammen på den her måde. Og så selve spytsplejsning, eller vådsplejsning kan man også kalde det, foregår ved at man gør håndfladen våd, og så gnider hårdt. Så det vil jeg lige prøve at gøre. Der udvikles varme, mens jeg gnider, og det der får uld til at filte, det er væde, varme, bevægelse. Og alle de tre ting er til stede her. Sammensplejsningen giver en lille smule farveoverlapning lige de første par masker, men det er ikke noget, der betyder noget. Som sagt, der er 9 masker i det her stræk, jeg skal til at strikke nu. Og jeg vil forsøge at væve ind ved maske nummer 3 og ved maske nummer 7. Så skal vi til det. Okay. 1, 2, og så væve ind. Det vil så sige, at jeg skal sådan. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg gjorde. 4, 5. Men det bragte uorden i min trådspænding. 5. 6, og så prøver vi igen. Så det var noget med, at jeg lige vippede hånden, sådan at jeg får fat i den lyse over den mørke i stedet for som før 7. Og så skal jeg tilbage til normal her på nummer 8 og nummer 9. Så danse det ud. 2 hvide, og så kommer der 5 af bundfarven, og der vil jeg også lave en indvævning. 2. Så skal jeg under den hvide her. Okay,
En gang til. Ikke simpelt. Sådan. 3. 4. 5. 6. Og indvæv igen. 7. Uorden i trådene. 8. 9. Så skal vi have 2. 2. Og vende. Jeg vil ikke sige, at det er nemt. Men på en eller anden måde, så finder fingrene ud af, hvordan man skal lave de her indvævninger. Jeg fortsætter med resten af omgangen, og så laver jeg en omgang mere for i dag. I dag har jeg taget tid på, hvor lang tid det tager mig at strikke 3 omgange. Langsommere end forventet faktisk. Første omgang klarede jeg på 10 minutter og 15 sekunder, anden omgang på 10 minutter og 31, og tredje omgang på 10 minutter og 34. Så det ser sådan her ud i dag. Nogle gange så kører det jo godt, så flyder det. Andre gange så roder jeg rundt med trådspænding, og jeg kan ingenting få til at fungere, og jeg strikker forkert, og sådan er det jo. Okay, vi kører på. Jeg er snart halvvejs med min kavle, og faktisk også ved at være halvvejs i de her 30 dage, jeg har sat af til det. Så jeg synes, det kører godt. Der er stadig udfordringer, og jeg kæmper især med at starte en pind og afslutte en pind, men det bliver lige så stille bedre.
jeg sidder her og strikker og optager en video om det, så sidder jeg og tænker, at jeg håber ikke, det bliver for kedeligt at se på. Altså for mig er det jo ikke kedeligt. Jeg lærer noget nyt. Det er en udfordring. Og faktisk synes jeg, at det efterhånden er meget behageligt at sidde og strikke på den her måde. Hvem skulle have troet det? Men jeg er spændt på, om I der kommer til at se videoen, når den er færdig. Om I tænker, ej, hvor kedeligt. Eller om I synes, det er spændende. Jeg håber selvfølgelig det sidste. Skal vi have 1, 3. Det er altså en af de nemme omgange. Og så kan man meget nemt komme til at strikke forkert. Fordi man ikke lige koncentrerer sig så meget, som godt er. Og så begynder det at blive svært. Så at det er 4 masker tilbage. 1. 1. Og den sidste er meget svær. Sådan der. Vupti. Så er jeg nået så langt her, og skal til at strikke det røde mønster en gang til. Det nærmer sig afslutningen. Om jeg synes, jeg er blevet bedre til det. Både ja og nej. Det er stadigvæk super svært at strikke de første masker på pinden, og egentlig også de sidste på masker på pinden. Men indimellem, der går det egentlig meget godt.
Så hvis jeg havde en lille smule flow lige før, så forsvinder den fuldstændig her til sidst. Sådan der. Her skal jeg strikke 9 masker med den lyse. Jeg skal væve dem ind 2 steder. 1, 2, og så væver jeg ind. Nogenlunde. 4. 5. 6. Væver igen. 7. 8. 9. Det var en af de mere vellykkede indvævninger. Så er jeg færdig med al mønsterstrikningen på den her kavel. Og de sidste 2 omgange har jeg taget tid og ligger på 9 minutter per omgang. Så det er en lille bitte forbedring på godt 1 minut per omgang siden sidste gang jeg tog tid på det. Det er svært det her. Jeg glemmer helt at trække vejret, så svært er det. Det var så den ekstremt vanskelige vrangomgang. Nu mangler der kun en 7-8 omgange i retstrikning, eller glatstrikning, og så aflukning, så er den færdig. Så skal der lukkes af. Okay, det virker som om det er sværere end som så. Kan man da ikke. Det kan jeg ikke. Okay, tredje maske var en anelse nemmere. Måske skal jeg bare lige huske på, at alt ved det her projekt har været svært lige i begyndelsen af pinden, og også i slutningen. Jeg tænker, at der kan være en anden aflukningsteknik, som er nemmere.
når man bruger strikkebælte. Men jeg ved det ikke, så derfor prøver jeg lige at gøre det på den gode gamle måde med at strikke 2 masker og trække den første over den anden. Strikke en maske mere. Og trække over. Sådan helt klassisk. Og ja, det bliver lukket af, men det går langsomt. Her hvor vi nærmer os slutningen, der går det jo selvfølgelig meget nemmere. Så er vi rigtig på opløbsstrækningen. Der er 6 masker tilbage. Så er min kavle færdig. Den er blevet blokket omkring en bog, som havde den rette omkreds. Så nu er den 56 cm i omkreds og 20 cm høj. Og jeg synes, den er blevet rigtig fin. Det har været en sjov udfordring med strikkebæltet. Så jeg finder på et nyt projekt til det en gang. Som det ses, er min halsedisse færdig. Den er blevet meget bedre, end jeg turde håbe på. Man kan stadig se lige der i siderne, hvor jeg skifter fra den ene pind til den anden, der kan man godt se lidt uregelmæssigheder. Men en god omgang vask og blokning har gjort den simpelthen helt perfekt. Da jeg blev færdig med den, der var den ikke ret stor. Jeg målte den til, jeg tror det var 48 cm i omkreds. Og det var jo for lidt, synes jeg. Så jeg gav den en god omgang blokning. Jeg fandt en bog, et atlas i reolen, som jeg målte til at have lige præcis den omkreds, jeg gerne ville nå frem til. Så pakkede jeg bogen ind i en plastikpose, og så kom jeg den våde halsedisse udenpå der, og lod den tørre der. Så det gjorde simpelthen tricket. Ja, det har været en sjov udfordring. Jeg er bestemt ikke færdig med at bruge strikkebælte. Det er noget, som jeg vil ikke sige, at jeg er blevet specielt god til det, men der er kommet et vis flow i det, i hvert fald når jeg er kommet lidt ind på pinden og har strikket de første 6-7-8 masker, så kommer der rigtig godt flow i det. Og det med at holde begge garner i højre hånd er faktisk blevet rigtig godt indarbejdet. Så den teknik er der styr på. Så mangler jeg stadigvæk at mestre det der med vrangmaskerne. Og jeg skal også lige finde ud af det der med at lukke af til sidst. Hvordan gør shetlænderne egentlig? Jeg har skrevet en opskrift på halsedissen, og den kommer til at ligge på Ravelry. Jeg skal nok lægge et link under videoen. Der kan man downloade den for et beskedent beløb. Hvis man er medlem af min YouTube-kanal her, så koster den ikke noget. Så er det simpelthen en gave til mine medlemmer. Tak fordi I så med her. Husk at abonnere, like og dele, og også gerne blive medlem af kanalen her og få
et par fordele.